Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne sandal fra Tamaris. Her er vi fat i en super flot og elegant sandal, lavet i sort lak, og så har den lige kontrasten med korkhælen herned, og med kork under som plateau. Så den er altså ikke nær så høj at have på, fordi plateauet gør lige det samme som at skære sig et stykke her af hælen. Indvendig lækker blød sål her, og man kan regulere med spænde her foran. Har lyst til at vide mere om sandalen, så spørg mig, eller kig forbi.